Nu skal jeg lave en taste-test. Jeg har taget vand med, hvis jeg bliver tørstig. Jeg ved ikke, hvad der kommer af slik. Jeg glæder mig til at se, hvad slik det er. Jeg giver thumbs up eller thumbs down. Hvad er der derinde? Jeg tror, det er Cheetos. De er stærke. Jeg ved ikke, hvad der er derinde. Wow. Den der ser mega god ud. Det er lidt svært at trykke, så det kommer ud. Nu skal jeg smage pulver. Thumbs up og er lige med. De er begge dele. Nu skal jeg smage Cheetos, og jeg smagte det før, og det er rigtig stærkt. Det er min lille søster. Puha, det er rigtig stærkt. Nu skal jeg have noget at drikke. Seriøst, de er mega stærke. Det brænder i Tias mund. Jeg giver en thumbs down. Jeg lyver. Jeg giver en thumbs up. Rigtig mange thumbs up. 100 thumbs up. Nu skal jeg prøve en af de her 3. Cola, æble og jordbær. Det er godt. Jeg skal prøve den her cigaret-slik. Hvordan kan jeg puste den, når det laver et slik? Det forstår jeg ikke. Det er ikke godt for børn at ryge. Og det er også dårligt for voksne. Ej, man kan spise den. Godt, det synes jeg. Det smager rigtig godt. Jeg har den 5 stjerner. Nu vil jeg prøve den her. Jeg har ikke set sådan en før. Det har jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det smager af. Jeg tror, det smager. Jeg synes, det smager rigtig ulækkert. Jeg giver en thumbs down. Den grønne, nu skal jeg prøve den. Og der er sådan nogle slik, der er thumbs up eller en fod. Jeg tror, jeg får en thumbs up. Hvad er det der grønne? Ej, der er blevet en thumbs up. Jeg giver en 2 thumbs up. Nej, jeg giver en 5 thumbs up.
Wow, jeg synes, den er virkelig god. Jeg giver den mange thumbs op. Nu skal jeg lige smage den her nudelsnack. Jeg synes, den stinker rigtig meget. Okay, jeg prøver at smage alligevel. 4 thumbs up. Jeg synes, den smager godt. Jeg er ved at få en sukkerchok. Jeg kan thumbs up. Den er rigtig god. Kan jeg vide, hvad det her smager af? Det lugter lige til den. Det stinker. De er gode. Jeg er nødt til at slikke alle mine fingre. Jeg er helt færdig. Tak for det, du så med. Jeg tror, jeg får madpine.